Det er vores store glæde at præsentere advokat Christian F. Jensen, som har arbejdet med miljøret, principielle retsspørgsmål og menneskerettigheder hele sin karriere. Christian Jensen har udarbejdet et juridisk responsum, som han nu vil præsentere. Og jeg har også... It is with great joy that I am able to announce our big surprise of today, Solicitor Christian F. Jensen, who has worked with environmental law, legal principles and human rights during his whole career, has produced a legal opinion which he will present for you now. Tusind tak skal du have, Pernille, og tak til alle sammen, fordi I er kommet. Jeg blev bedt om at udarbejde en juridisk undersøgelse, hvor spørgsmålet, der skulle besvares, var, om det ville være i strid med menneskeretlige og miljøretlige regler at etablere 5G-systemet i Danmark. Og den slags undersøgelser, de deler sig altid op i to. Der er en første del, det er faktum. Hvad er 5G for noget? Og en anden del af faktum i det her tilfælde, det er, hvad har videnskaben at sige? Dels om ting, vi ved, og dels om hvilke risici, der er etableret eller dokumentation for i videnskaben ved det her system, eventuelt fra lignende forudgående systemer. Del 2, det er så selvfølgelig juraen. Jamen, de ting, vi ved om faktum, hvordan spiller de så sammen med de regler, der gælder for, hvorledes de her systemer skal eventuelt indføres. Det første om selve 5G-systemet, det kan siges relativt kort, fordi det er endnu ikke fast defineret med hensyn til for eksempel frekvensbånd. Men det er oplyst, at det blandt andet kommer til at benytte 3,5 GHz frekvensbåndet, ligesom nogle af de nuværende systemer, og kan omfatte frekvensbånd fra under 1 GHz til 100 GHz. Og bare lige for at have det med her, der er en række af de videnskabelige reviews, som har været gennemgået i forbindelse med undersøgelsen, som konstaterer, at det er sammenligneligt med hidtidige systemer, og samtidig på nogle andre måder er det mere farligt på grund af den forøgede datamængde, der ønskes anvendt til Internet of Things osv. Sundhedsstyrelsens forventede håndtering af 5G-systemet, det er, at man vil bruge de samme grænseværdier, som man hidtil har anvendt. Det vil man også bruge til 5G-systemet. De grænseværdier, dem har vi hørt om flere gange her i dag, og de spiller en form for hovedrolle. Det er dem fra 1998, der er baseret på ICNIRPs anbefalinger. Og problemet med dem, det er, og det er jo også blevet klart tidligere her i dag, det er, at de er ikke i overensstemmelse med det vidensniveau, vi har i år 2019. De er påviseligt for høje i forhold til de allerede eksisterende systemer, som anvendes i dag. Der opstår skader ved, at man har og bruger apparater og indretninger, som udsender mindre stråling af en mindre styrke end det, som, eller på andre måder er mindre indgribende end det, som grænseværdierne siger er maksimum. Grænseværdierne er kun baseret på skadevirkninger ved opvarmning af kroppen og tager for eksempel ikke højde for, at kortvarig bestråling af høj intensitet kan være meget mere skadelig end kontinuerlig bestråling over grænseværdierne. Og det tager heller ikke højde for den ændrede modulation, som vil være en del af 5G-systemet i forhold til de tidligere systemer. Det er kommenteret af Paul senest i 2018 som uvidenskabeligt og ineffektivt. Jeg har valgt ham ud, fordi at han har udarbejdet et review på 90 sider, som omfatter over 100 undersøgelser, og hans kommentar til lige præcis det her, hans opsummering af det, den er ikke uden betydning. Han er professor emeritus i biokemi og basic medical sciences fra Washington State University, så han er bestemt en autoritet, som jeg forstår det som advokat inden for det her område. Og det forbehold må jeg selvfølgelig tage. Jeg er jo ikke naturvidenskabeligt kyndig. Jeg læser det her i den forstand som lægmand. Sådan er det. Men det er jo også muligvis jurister, der i sidste ende skal tage stilling til, om det her overhovedet skal indfases, og hvordan og hvorledes. Desværre kan man så sige. Men det som Paul han siger, det er each of these reviews, altså dem han har gennemgået i sin 90-siders undersøgelse på, hvor der er over 100, der er indgået i det, typically cite from over 5 to 100 primary literature citations, each showing that non-thermal EMF, altså electromagnetic field exposures, produce the effect under which they are listed. De effekter, dem kommer vi ind på næste slide. Det er de videnskabeligt identificerede skadevirkninger, så dem vender jeg tilbage til om et øjeblik. Men han siger, at der er imellem
500-100 primære kilder, som citeres i de reviews, som Paul så har gennemgået i sit review. Og hvis man går længere ned i understregningen, så kommenterer han altså om IGNIRP, at it follows from this that the IGNIRP FCC, og det er så the American equivalent, den amerikanske pendant til IGNIRP, and international safety guidelines, which are entirely based only on thermal effects, are inadequate. Og så går vi videre til den sidste understregning. It follows that the IGNIRP FCC and international safety guidelines are completely unscientific and cannot be relied upon to protect our safety. Hvad er det for nogle effekter, han taler om? Det ved de fleste af jer nok allerede. De videnskabeligt identificerede skadevirkninger tæller for mennesker blandt andet, og det deler jeg så op i flere her, fordi der er jo effekterne på mennesker, der er effekterne på planter, og der er effekterne på andre dyr end mennesker. For mennesker, der tæller det blandt andet DNA-skader, og det er sådan helt grundlæggende, som jeg har forstået det, så er det jo de grundlæggende byggesten, som livet udgøres af, som beskadiges og ødelægges her. Det kan medføre oxidativt stress, som igen kan medføre følgesygdomme, for eksempel kræft. Så for mennesker er den identificerede skadevirkning også kræft og kræftdødsfald og risikoen herfor. Altså cancer og risk of dying from cancer on account of these electromagnetic fields. Det er nedsat fertilitet og kønsdrift og spontane aborter. Det er hormonelle effekter, og det er neurologiske og neuropsykiatriske skader. Så er der problemet med børn, som vi også var inde på før. Children, er særligt sårbare, especially vulnerable to this radiation, at the risk of damage is increased, altså risikoen for skader er forøget på børn. Det følger både af, at de er ved at udvikle sig, og det stade, de er på, det giver også en dårligere fysisk beskyttelse, selv hvis de ikke udviklede sig. Flere studier peger på en øget risiko også for autisme og ADHD ved udsættelse for den her form for stråling. Og for dyr og planter, der er det så for det første værd at notere sig, at det er sammenlignelige skader som på mennesker, fordi DNA-skader og oxidativ stress, det er en gennemgående mekanisme for levende mekanismer som sådan. Og det, der så er konstateret, det er, at det har medført i de studier, der er gennemført, deformiteter og død, infertilitet efter få generationer med stråling, der ligger langt under grænseværdierne. Det er så måske ikke så mystisk, fordi at de grænseværdier, de er kun beregnet på mennesker, de her IGNIRP-grænseværdier. Men problemet med det er bare, at dyrene, de skærmes selvfølgelig ikke. Fuglereder, andre dyr, padder for eksempel, de beskadiges jo også af det her. De skærmes på ingen måde, fordi de beskyttes ikke af de regler, der er indført. Men vi har for det første, det kommer jeg tilbage til i punkt 2, en juridisk forpligtelse til at skærme visse af de her arter imod at blive udryddet lokalt. Det er selvfølgelig også et problem for vores samlede økosystem, hvis alle insekter de forsvinder på 5-10 år sådan lidt firkantet stillet op. Men altså, pointen skulle måske nok være til at forstå. Så er der den her med risikoen for, at det forstyrrer fugles, insekters og visse andre dyrearters magnetiske eller elektriske kompas. Der er jeg sat i citationstegn, fordi det er min måde at forstå det her på, men det er jo også de udtryk, der bruges. Og det, der er risikoen, det, der er forsket i, og det, der er noget, der tyder på, det er, at det påvirker dyrenes evne til at finde vej i forbindelse med migrering og blomsterbeskyttelse. Det var også det, Vibeke var inde på for et øjeblik siden. Og at levestederne og økosystemerne derfor forstyrres og ødelægges. Og det relaterer sig til fuglehabitatdirektiverne, jeg kommer ind på om et øjeblik. Men det, der er værd at notere sig her, det er, at selv hvis vi kun taler om en risiko, men vi ikke taler om, der er sikker videnskabelig evidens for det på nuværende tidspunkt, så kan det stadigvæk være i strid med de regler, vi har vedtaget, og vi har påtaget os at efterleve, både i EU og internationalt. Selvfølgelig ud fra den betragtning, og det er jo også i god tråd med det EU-retlige, og som vi også kender det fra andre retssystemer, international ret blandt andet, forsigtighedsprincippet. Det er ligesom for sent, når de er udryddet. Så risikoen er i mange tilfælde det afgørende. So it's too late when they have been exterminated, is the risk which is the deciding factor. Pointen, sådan helt kort kogt ned, så enhver uden for det her forum, som jo kender de her problemstillinger, bør kunne forstå det. EMF, elektromagnetiske felter, er et miljøtoksin. Det er forurening. Det kan skade dyr, inklusive mennesker, og planter, som indgår i det biologiske kredsløb, vi er afhængige af.
Electromagnetic fields is an environmental toxin, it is pollution, and it can damage animals, including human beings and plants, who are part of the biological circuit of which we are all dependent. Those are the facts. That was about facts. Det er om faktum. Hvad siger juraen så? Hvad er det for nogle regler, der finder anvendelse på den her situation? Vi starter med menneskerettighederne og går ind i den europæiske menneskerettighedskonvention, som jeg forkorter EMRK. Der er 2 rettigheder, som er særligt relevante i den her sammenhæng. Den første, det er retten til livet, altså menneskers ret til livet. Det er kun mennesker, vi taler om lige nu. Nummer 2, eller står artikel 8, det er så retten til respekt for privatliv og familieliv. Og jeg skal nok forklare om 2 sekunder, hvordan det spiller sammen lige det med artikel 8, for det er måske ikke helt åbenbart. Og så er der FN's børnekonventions artikel 24, som går ud på at stræbe imod den højest opnåelige sundhedsstandard. Det lyder godt, synes jeg. EMRK artikel 2 er retten til livet. Bestemmelsen, den er i sig selv ekstremt kortfattet, og siger ikke ret meget om, hvad der egentlig gælder. Men der er en meget udførlig praksis fra den europæiske menneskerettighedsdomstol, som har fortolket bestemmelsen, og som har bindende virkning for staterne. Det er ikke henstillinger, det er ikke anbefalinger. Det er sådan, forpligtelserne skal forstås og efterleves, medmindre man ønsker at forbryde sig imod den europæiske menneskerettighedskonventions artikel 2 for eksempel. Retten til livet. EMRK artikel 2. Den finder blandt andet anvendelse på forurening, også fra private virksomheder. Det er ikke kun, når staten forurener. Den gælder både ved forudsigelige dødsfald, som kunne have været undgået, og kan medføre ansvar for staten. Det handler altså ikke kun om, når staten selv går ud og skyder nogen på gaden. Det er meget mere udbygget end som så. Det har alle sammen baggrund i, at det effektivitetsprincip, der anvendes af den europæiske menneskerettighedsdomstol, går ud på, at rettighederne skal være praktisk håndhævelige, de skal være effektive, og det er ikke effektivt at have ret til livet, hvis staten i princippet bare får lov til at forurene os alle sammen til døde. Det er sådan den helt basale tankegang i det. Bestemmelsen omfatter også livsfare, som ikke fører til dødsfald. Det kan godt være, at du måske ikke dør af at blive udsat for forurening, men det kan stadig være en krænkelse af artiklen, fordi du blev udsat for en væsentlig livsfare. Den gælder både pludselige katastrofehændelser, altså en eller andet værk har en hændelse, som kunne og burde have været undgået, hvis myndighederne havde handlet, som de skulle. Det gælder også sygdomme, der udvikler sig over lang tid. Og det sidste, der har vi et eksempel blandt en del. En dom af 24. juli 2014 i sagen Brincat med flere mod Malta, som drejede sig om en privat asbestforurenet arbejdsplads, hvor myndighederne forholdt sig fuldstændig passivt over for en af dem kendt risiko for, at man kunne blive kræftsyg og dø af forurening, som følge af, at man arbejdede med asbest og optog det i sine lunger og alt, hvad deraf nu hører til. Og staten blev idømt et ansvar i forhold til en af sagsøgerne, fordi at det for hans vedkommende var dokumenteret, at der var en årsagssammenhæng mellem hans arbejde og med asbesten, og det, at han så døde af den her alvorlige kræftlidelse cirka 20 år senere. Staten den har en handle- og tilsynspligt over for farlig og forurenende virksomhed, har den europæiske menneskerettighedsdomstol statueret ved flere afgørelser. Som jeg kommer ind på i det næste, så går det blandt andet ud på, at staten skal opstille retlige og administrative rammer, som er designet til at udgøre et effektivt værn imod livsfare. To set effective legal and administrative frameworks in place, which are designed to be an effective guard against risks to life. For eksempel i Storkammerdommen fra 30. november 2004 i en tyrkisk sag, der følger det altså, at de nationale stater har pligt til at opstille sådanne regler. Så når vi så ser på de nationale myndigheder og anvendelsen af ICNIRPs grænseværdier og sammenholder det med den forskning, der ligger, med de videnskabelige resultater, der ligger, så er det jo ret oplagt, også når man tænker på, det er så det sidste, vi skal have med vedrørende artikel 2, den handler også om risiko. Den beskytter også imod risiko. Det handler ikke kun om, at der er nogen, der er døde, eller der er nogen, der risikerer at dø. Den handler også om at skærme imod risikoen for, at andre dør af for eksempel forurening. Selvfølgelig skal der være data, som på betryggende vis underbygger, at der er en sådan risiko.
Men det har vi været igennem i de foregående timer her i dag, så det behøver jeg ikke at gentage. Det er jeg heller ikke den dygtigste til at gøre. Men det er altså også det, som bestemmelsen omfatter en beskyttelse imod. Og pointen, helt kort fortalt, i den undersøgelse, der er foretaget, det er, at det konstateres, at når de nationale myndigheder ikke handler på kendte risici, og ikke fastsætter grænseværdier, der kan hindre de forudsigeligt livstruende tilstande, f.eks. kræftdødsfald, så er det altså i strid med artikel 2, så har vi et problem i forhold med efterlevelsen af den her helt overraskende, åbenbart centrale bestemmelse i den europæiske menneskerettighedskonvention, at det gør man altså ikke her. Jeg må sige, det er dybt foruroligende, at det er det, man skal stå og tale om i den her sammenhæng. Det er jeg stadigvæk ikke helt kommet over, som I kan høre. EMRK artikel 8, respekten for privatliv og familieliv. Det går ud på, at ved alvorlig miljøforurening, der kan individets velbefindende og i modsat sygdom forhindre dem i at udøve deres privat- og familieliv på en rimelig måde. Et sådan meget firkantet klart eksempel, det er, hvis man etablerer et affaldsværk lige ved siden af en helt almindelig bolig, og så begynder det at sive over på den anden side af hækken med gasser og alt muligt andet. Det er i strid med også artikel 8, fordi du kan ikke nyde dit familie- og privatliv der, fordi at så bliver du syg, og så dør du måske også af det. Så det er selvfølgelig i givet fald også i strid med respekten for privatliv og familieliv, som er i den her sammenhæng en slags underligger til beskyttelsen af retten til livet. Der er altså også en retsbeskyttelse i forhold til privatliv og familieliv, som fanger de her mindre indgribende tilfælde, men som stadigvæk for os vil være af meget, meget stor betydning, og som i særdeleshed forekommer også relevant i relation til 5G-problematikken. Storkammeret sagde i dom af 19. februar 1998 i gætter med flere mod Italien, at en sådan tilstand vil udgøre et indgreb i borgernes rettigheder efter EMRK artikel 8. Og hvis så staten ikke gør noget for at afværge tilstanden, selvom den har været i stand hertil, så vil der som det helt klare udgangspunkt ske en krænkelse af artikel 8, altså a condition under which circumstances gross environmental pollution affects the individual's well-being and prevents them from enjoying the right to respect for their private and family life will constitute a violation of the individual's right to respect for their privacy and family life according to Article 8 in the European Convention of Human Rights if the state does not act in order to avert this situation, even though it was capable of doing so. Så er der FN's børnekonvention. Der har vi en artikel 24, hvoraf følger, og bestemmelsen har en længere formulering, men humlen i den er, at staten skal stræbe imod den for børn højst opnåelige sundhedstilstand. Det indebærer blandt andet, ifølge et fortolkende notat fra den komité, som tager stilling til, hvordan konventionen skal anvendes i praksis, som er et FN-organ, at stater skal reagere på fare og risici, som lokal miljøforurening udgør for børns helbred, altså fare og risici. Og det er så resultatet af undersøgelsen, at det sker jo ikke, når man ikke ændrer de her grænseværdier, som vi ved ikke er tilstrækkelige, altså de her ICNIRP-grænseværdier, som anvendes pt. EU-reglerne. Der er for det første fuglebeskyttelsesdirektivet. Der er en række bestemmelser i fuglebeskyttelsesdirektivet, som er relevante for den her problemstilling, men det som jeg har uddraget her, det er så de centrale, men der er flere. Artikel 4 stykke 1 og 4 går ud på, at staterne er forpligtet til i henhold til EU-retten at træffe særlige beskyttelsesforanstaltninger for bestemte arter, som er omfattet af det, der hedder bilag 1. De arter, de skal kunne overleve og formere sig i deres udbredelsesområde. Det er altså arter, som er særligt truet af udryddelse, og som kan påvirke biodiversiteten på en meget ubehagelig måde, hvis det måtte ske. Stykke 4. Staterne skal træffe egnede foranstaltninger for at, og det der er i kursiv, det er så citater, så det er direkte ordlyden fra fuglebeskyttelsesdirektivet. Undgå forurening eller forringelse af levestederne samt forstyrrelse af fuglene, hvis det har betydning for deres overlevelse. Altså det er ikke fordi fuglene aldrig må forstyrres, vi må godt fløjte, når vi går på gaden, men vi må ikke forstyrre dem på en sådan måde, så det har betydning for deres overlevelse, når det er de arter, som er omfattet af bilag 1. Der må vi altså hverken forurene eller forringe deres levesteder på en måde, så de ikke kan leve der. Den forpligtelse, den opfyldelse ikke, når de anvendte grænseværdier kun tager sigte på beskyttelse af mennesker for det første. Det er det første helt grundlæggende problem med anvendelsen af ICNIRP-grænseværdierne som det eneste barometer.
og når forskningen samtidig dokumenterer, at fugle og f.eks. deres æg lider alvorlig skade ved bestråling, også langt under disse niveauer. Der sker ingen indretning af systemerne heller med henblik på at undgå, at dyrs orienteringsevner ødelægges, og det er jo den med risikoen, vi også var tilbage med. Altså, der er en risiko for, at det her er tilfældet, og for så vidt angår 5G, så er det jo ikke aktiveret, det er ikke sat op. Vi ved ikke fuldstændig i praksis, hvordan det her kommer til at fungere. Vi ved bare, baseret på de mange års forskning, der allerede har været udført inden for det her område om radiofrekvent elektromagnetisk stråling, at det er farligt, det er skadeligt, det gælder mennesker, dyr og planter, og alligevel så kører vi bare videre med viden fra 1998, som om, at det stadigvæk var det bedste af det bedste, og det var fuldt tilstrækkeligt. Det er det, der er problemet, også i relation til fuglebeskyttelsesdirektivet, også i relation til 5G. Habitatdirektivet, endnu et EU-direktiv. Der er også der er flere relevante bestemmelser, man kunne bringe i anvendelse. De mest centrale, som jeg ser det, det er artikel 3 stykke 1, det er der om Natura 2000-nettet. Det følger heraf, at staterne skal, og det er det, der står, sikre opretholdelse af arter omfattet af bilag 2, altså en liste, hvor blandt andet relevant for Danmarks vedkommende, flagermus, en række fugle, den hvide stork blandt andet, og padder skal arterne og deres levesteder skal opretholdelsen af det skal sikres. Artikel 6, stykke 2-4. Man skal undgå væsentlige forringelser af naturtyperne, og der har vi det her ord igen, sikre, at planer og projekter ikke skader lokalitetens integritet. Så som Vibeke også var inde på, hvis vi har de nuværende grænseværdier, dem der anvendes i dag, og der så er en plan eller et projekt, som går ud på opførelse af, eller betydelig tilføjelse til telemaster til brug for 5G-netværket, så har vi, når vi lægger de to ting sammen, den konklusion, at forpligtelserne ikke opfyldes allerede, fordi det ikke på nogen måde sikret, at der ikke vil ske de her forringelser og ødelæggelse af arter og levesteder. Vi kan være stort set sikre på, at det modsatte bliver tilfældet, hvis man sætter sådan en mast op i et habitatområde. Bernkonventionen, der er nogle enkelte andre konventioner her, som jeg skal ind på til allersidst. Bernkonventionen og Bonn-konventionen nævner jeg her, og procedurekonventioner, dem tager vi så ikke med her i dag, fordi det har noget at gøre med måden, man indfaser det på, mere end selve systemets karakteristika, når det så er indført. Men Aarhus-konventionen er relevant, bare ikke når vi ser isoleret set på, jamen er det farligt eller er det ikke farligt. Men det er klart, at proceduren i Aarhus-konventionen for offentlig høring osv., det er stærkt problematisk i forhold til 5G. Det er bare et andet emne. Så hvad angår Bern-konventionen, artikel 4 stykke 1 og 2, deraf følger det også, at medlemsstaterne skal sikre beskyttelsen af levesteder for vilde dyr og planter, navnlig de liste 1 og 2 anførte, og der har vi så, eller også i stykke 2, skal undgå eller så vidt muligt begrænse en hvilken som helst forringelse af sådanne områder. Altså, jeg kan henvise til det, jeg har sagt, for der er ikke sådan så meget mere at sige om det andet. Det er selvfølgelig også et problem i forhold til de her konventioner, at vi indfører 5G på den måde, vi gør det på, uden den fornødne sikring, og med den viden, vi har. Bonn-konventionen, samme problem. Artikel 2 stykke 1 og 2, det følger det af, at staterne har påtaget sig at tage de nødvendige skridt til at bevare migrerende arter og deres levesteder, og at hindre, at de bliver udryddelsestruede. Det er altså specifikke arter og deres levesteder, vi taler om, men de har påtaget sig at tage de nødvendige skridt til at bevare disse arter, og det er jo nøjagtigt det samme problem, som når vi står med de øvrige bestemmelser, jeg har været igennem. Man har intet foretaget sig af relevans for at sikre det her. Konklusionen i den juridiske undersøgelse er, at ved aktivering af 5G-systemet, så handler staten klart i strid med sine forpligtelser efter menneskeretlige og miljøretlige regler. Den har ikke revideret systemet for grænseværdier, som notorisk er både utilstrækkeligt og uegnet til at beskytte mennesker, endsige dyr og planter, som vi er afhængige af. Og det har ikke sikret sig imod udryddelse af beskyttede og truede arter. Der er klar videnskabelig dokumentation for, at der vil ske skade på de her dyr og levesteder osv., hvis det her bliver udfaset. Også fordi, nu igen, vi kender jo ikke den nøjagtige virkning af 5G-systemet, fordi det er et lidt anderledes system end det, vi har haft, men det har mange ting til fælles med 2G, 3G, 4G, så det er jo ikke, det er både nyt, og det er gammelt. Vi kender det, men der er også nogle ting, vi ikke kender.
Så man kan sagtens stille sig op og sige, jamen når 5G er nyt, så ved vi jo i virkeligheden ingenting. Så er det sådan tabula rasa, det rent bord. Det passer ikke. Der er en række gennemgående mekanismer, som gør sig gældende både for de gamle systemer og for det nye. Og dem kan man ikke bare ignorere, hvis man ser på de retlige forpligtelser, Danmark selv har påtaget sig. Myndighederne er velinformerede om skadevirkningerne, de kender forskningen, de kender advarslerne, de kender risiciene, de handler ikke på det, og den juridiske konklusion, det er, at det er ansvarspådragende. De sidste 2 ting, jeg gerne vil sige her til sidst. Den danske stat har jo et betydeligt økonomisk incitament for at rulle 5G ud, og det lyder også godt. Det lyder næsten lige så godt som at sikre børn den høje sundhedsmæssige standard. Den tjener bunker af penge på frekvensauktioner, det vil sige tilladelse til at bruge de forskellige frekvensbånd. Den tjener bunker af penge på beskatning af milliardoverskud fra teleselskaberne, hvis pengene bliver i Danmark. Og den danske stat har altså en betydelig økonomisk incitament for, at det her, det skal bare finde sted, ikke? Og det vi er op imod, som Alfonso Balmordi så har formuleret det, mange af jer kender måske navnet, han er en biologisk forsker fra Valladolid i Spanien. Han formulerer det sådan, men han er ikke enig om at sige det sådan. Nu synes jeg bare, at hans citat var både kort og præcist, og det er, som Shakespeare sagde, brevity is the soul of wit, det synes jeg sådan set er opfyldt her. Controversy is frequent when the scientists recognize serious effects on health and on the environment that cause high economic losses. Så er det ofte omstridt, hvad sandheden egentlig er, selvom forskningen taler sit tydelige sprog. Tusind tak for jeres opmærksomhed. Tusind tak skal du have, Christian F. Jensen.